Hvis jeg havde sagt det til medarbejderne, nu skal I vide, at jeg er jo blevet hyret her og ansat til at have snesevis af rigtig store projekter, og dem skal vi bare have kørt igennem sammen. Så var der var aldrig sket en brøkdel af, hvad der er sket her. Det er jeg helt sikker på. Altså, jeg har været offentlig leder i mange år, men det er først de sidste 10 år, at jeg har været leder for en selvejende institution. Når jeg kan se, at og vi altså sammen, også bestyrelse og medarbejdere sammen, finder ud af, at det her, det er det rigtige, så kan vi gøre det. Det, der er rigtig, rigtig ærgerligt, det er, at dem, der er vores sparringspartner, nemlig kommunen, ikke kan se det samme. Tværtimod synes jeg, at vi skal kæmpe sindssygt hårdt for at få plads altså med de ting, vi er og kan som selvejende institutioner. Det er ligesom om, at selvom vi har snakket om så mange forskellige måder at lede på, eller have altså der findes jo andre ledelsesteorier, end at det er toppen, der styrer de brede masser, ikke? Så er det som om, at det stadigvæk er den ledelsesmåde, man bliver mødt med. Og jeg forstår ikke, at man ikke, selvfølgelig altså fra nogle andre vilkår, men alligevel kan sætte processer i gang, så man sætter os som ledere i bevægelse og som medskaber af det, man gerne vil have. Der er masser af sådan noget med, nu skal vi også høre, så der har man jo lavet en masse bureaukratiske strukturer med og hvad det ellers hedder. Men beslutningerne er jo truffet på forhånd.